Ronnie O'Sullivan kan for tredje gang i karrieren løfte trofæet her i Welsh Open. Han vandt turneringen i 2004 og 2005. Thank you. Og nu skal han bare finde en enkelt frame mere. Så er det altså også i 2014, 10 år efter han vandt den for første gang i karrieren. Jeg er helt sikker på, at han bare vil lukke den ned her så hurtigt som muligt, hvis han kan få chancen. Det er klart, det er det letteste, hyggeligste, nemmeste, er jeg sikker på, at han vil mene. Lige tyndt nok for den, men ikke noget, der potter. Ronnie O'Sullivan selvfølgelig også med i PTC Grand Finals i slutningen af marts. Det er jo altså også den her bedste 7 turnering, hvor det kører sådan lige på og hårdt, der er uden nogen pauser overhovedet. Faktisk så kører vi 14:23 snooker fra tirsdag til lørdag. Det er altså 9 timer i rom hver dag, uden pauser. Fra tirsdag til lørdag, det er 25. til 30. eller sådan noget marts. Det er noget af den stil i hvert fald. Første chance. Frame 12 til Ronnie O'Sullivan. Direkte op ad Entort selvfølgelig at få den ned tilbage på sin egen plads. Nej. Og så bygge breaket op derfra. $16. $70. Opskriften kender vi. Rød-sort, rød-sort. Skulle vi ikke lugte den af, bare for hyggens skyld, med sådan en lille frisk en. Hva? En lille lækkerbisken til at runde en perfekt turnering af. Et maximum break. 147. 42. Det er jo ikke fordi, de er de voldsomme skillinger værd, jo. Mark Selby nappede jo de 55.000 pund, der var på spil i UK Championships, og her i denne her, der er vi på, der får han sendt en op på bordet til, det var ikke alt for godt, men lidt ud og væk. Hvis man laver 147 her, ja, så er der så 10.000 pund på spil, det er selvfølgelig værd at tage med hjem. Lidt synd, han får skubbet den røde der helt så langt op på bordet. Han lavede jo faktisk, eller meget tæt på, at lave 147 imod Barry Pinches i den første frame der. Der havde han jo 104 fornemme. 41. Jeg tror mig, jeg er ikke i tvivl om, at Ronnie O'Sullivan her nu tænker, okay, denne her, den skal have chancen. 8-3 i front, der er immer væk mange frames tilbage i kampen. Jeg kan ikke forlange at få større mulighed nu. Det er kun den røde op ad bordet der. 49. Tro mig, der er kun én ting i tankerne nu hos Ronnie O'Sullivan. Det er 147. 7 røde, 7 sorte. 57.
64. Rød, sort, rød. Det er da løgn, det der. Jeg tror da ikke på det. Der er en, der står ude bag ved at varme op for at præsentere sejrsherren i en mikrofon, der gik lige ind over PA-systemet. Det er dårlig timing, ikke? 65. Sort-rød. Så er det frame all match. World's Open Champion 2014, Ronnie O'Sullivan. Så er 73 i front med 72 tilbage. Det er sådan lidt den forkerte vinkel faktisk til at komme ned til sort igen. Han bør stadigvæk kunne komme tilbage til den med lidt højere spænd der. Ja, ingen problemer. Så lad os da få de 147. $80. 81. Det er jo en af de rekorder, som man ikke har endnu, Ronnie O'Sullivan. Han er jo foreløbig delt med Stephen Hendry med 11 147 breaks hver. Der er lavet 147 breaks i historien. 88. Hendry og O'Sullivan står for de 22 af dem. 89. Kan det være det 12. Den sidder langt ude siden der. Altså, jeg ser ikke nogen problemer i det her, bortset fra den røde op til højre. 97. Det er 8. 100 break i turneringen til Ronnie O'Sullivan. En stor kunstner, både i publikum og på bordet. Prøv lige at se, det ikke er et stød, han laver der. Om på den rigtige side af sort. Kom så, mand! Lige op på den anden side af midterhullet. Spiller man så lige med venstrehånden der, når man er på vej til et 147 break? Gør man det? Det bliver, ikke? Ja, sgu! Og så ned mellem pink og sort. Og så stopper vi der! Det er genialt! Ja, go on, bliver der op til baggrunden. 120. 6 stød mere for 147. Det var han ikke tilfreds med den der. Han kommer langt ind mod midten. Der er vi ude med noget rest her. Kom så, Ronnie. Ja, sådan der. 120. Sådan der. Det er altså en mand, der kun kendetegner sig selv som den 3. bedste snookerspiller i historien. Siger man bare. Ja, vi kan dårligt trække vejret. Ja, sådan der. Det er jo vanvittigt. Selv det er Ronnie må spille lidt af det her. Amen, hvor er det vildt, mand. Ej, med venstre, det gør det ikke. Det gør det ikke. Ja! Hvor er det vanvittigt, mand. Stående Claus Helmer også i kommentatorboksen. Sikke en sejr, mand. Og så lige en lille ekstra 10-mand i lommen også der. 12 faktisk. Han sætter jo et par tusind pund også fra Sean Murphy. Amen, hvor er det sygt. Jeg har selv tænkt, at vi må jo spille lidt af det der. Amen, ja, Sørensen der. Det er snooker, når det er bedst. Det bliver ikke bedre end det her. Det får os ikke bedre end ham her.